Jeg har lavet sådan, ja, min egen bane i Happy Wheels nu, så jeg prøver den, så jeg kan gennemføre den. Okay, det går fint indtil videre. Lars leger pindsvin. Way. Ja, jeg var smadret fuldstændig. Wow. Da-da-da. Okay, det var det. Så har jeg lige vist den bane, jeg lige har lavet. Yes. Browse levels. Jeg kan også vise den anden, jeg har lavet. Jeg har også lavet den her. Cool. Nej. Peace. Change character. And hard. Oj, det var hard. Woo! Ej, jeg skal nok flyve ordentligt. Så kører vi bare. La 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 la. Og for helvede. Jeg har stadig liv. Se, jeg har stadig liv. Bare uden ben. Ja. Newest rating. In time. Jeg har lavet den i dag, og den er lavet blevet spillet over 1000 gange. Okay, Glass Break. Jeg ved, jeg har spillet den før. Men nu prøver jeg min egen karakter. Buff. Ej, jeg er nederen. Nej. Pis. Det kunne man ikke med ham her i hvert fald. Lad os prøve ham her. Med hans turbo. Okay, han mister sin ben. Så er han bare mere handicappet. Så giver det mere mening, han sidder i en kørestol. Okay, der døde han så. Okay, han kan man heller ikke bruge til det. Masser med ham her. Ham kan man sgu nok heller ikke bruge til det. Ja, okay, han kunne i hvert fald ikke bruge til det. Hvad med hende her? Ja, Cola. What the fuck? Er det colaen? Jeg har ikke stadig min cola. Jeg har stadig min cola. Og en økse. Okay. Ham her. Han har jo turbo. Okay, der var noget nede af en turbo. Hun døde. Okay. Den kan vi heller ikke bruge. Lad os være ham her. Fuck, han kører hurtigt, man.
smadrer bare lige igennem 3 på 0,5 mand. Så er han allerede kommet længere end alle de andre. Han er jo for vild til det her, mand. Fuck. Shit. Han er jo sygt hurtigt til det her. Prøv at se. Dø! Sygt hurtigt til det her. Det kan godt sige, han er. Det er det, han også vil til. Prøv at se. Den der havetraktor, den er jo så tung. Han smadrer bare lige igennem det hele, prøv at se. Yay. Woohoo. Oh yeah. Ja, okay, han er god til glassbreak. Det kan godt nok godt sige. Nu med Indiana Jones. Han er god til det. Kom. Okay, måske skulle jeg ikke lige have gjort sådan. Jeg kan ikke vente sig op igen sådan der. Ui, for fanden det. Sådan der. Nej, for helvede da. Han er irriterende om mig. Nej, sådan der. Okay, så kan vi kun fremad i den her gang. Nej. For satan da. Ja. For helvede. Nej. Ja. Okay. Han kan bare trille rundt til den. Okay, så kører vi. Shit. Okay, han kunne ikke bruge til det. Julemanden. Han kan klare alt. Julemanden kan fandme klare alting. Prøv at se. Se, man skal bare flyve, så flyver han lige igennem. For fanden, du skal køre igennem mig. For helvede. Så fjern det skide glas der. På stemmen kæver. Leo, alting, og jeg har kun et ben hver. Hvordan fuck kom du ind på den anden side? Og dit ben, what the fuck? Og dit ben sidder, og din tarm sidder imellem. Sådan. Se, han er meget bedre end dig, som er spottet til 2 måneder. Ja. Vi kommer lige kanen op på, så flyver de også. Flyv så! Bare dit ben sidder fast. Seriøst. Skal Julemanden virkelig klare sig selv? Hans næste hjælper i hvert fald ikke. Se, de ligger bare lavet som de er døde. Se. Ham og hans døde nisser. Så forsvind da. Du er alligevel bare død. Så. Dø. Så kom vi videre til level 2. Det er klart, hans kraft, det var bare lige. Og sådan, ups. Ja, okay, sådan ser en julemand ud endelig. Okay. Pogo. Han kan jo sgu ikke have en lang træk. Cool.